struktur af et træ, hvor det skal ligne en dekoration. Så hvis man havde et stykke træ, og man satte det op på væggen, så skal man bare lave det via en dekoration i stedet for selv. Jeg er kommet på noget, der hedder Det Gamle Malerværksted, hvor jeg er i gang med at lave noget, der hedder marmorering, som er en gammel maleteknik, som gør, at man kan lave malerier og overflader, som om at det faktisk er rigtig marmor. Jeg er på det værksted, der hedder Det har jeg ikke lært. Jeg har ikke lært at lakere træværk, eller at sætte tapet op, eller lave lasurteknikker. Lige nu der er vi i gang med at lave en råplade, og hvor vi skal grunde den, og så skal vi spare den og slibe den, og så skal vi lakere den til sidst. Jeg er kommet på logbog og svendeprøve forberedelser, hvor man ligesom bliver introduceret til, hvordan man kan forberede sig bedst muligt til svendeprøven, og man kigger på motiver og lærer en masse ting om, hvad for nogle forskellige muligheder der er inden for de forskellige stilområder. Formålet med Odense-kurset er, at vi godt kunne tænke os en masse unge mennesker, der er samlet om en masse gode aktiviteter. Vi vil frygtelig gerne, at de unge mennesker er med til at bestemme, hvad de godt kunne tænke sig, der skal ske på det her kursus. Hvad for nogle fag, de gerne vil have taget op, og hvad de godt kunne tænke sig at lære. Jeg synes klart, det er alt det der fællesskab og sådan noget med, at man tager afsted sammen. Jeg synes, at det inspirerer meget. Det er super fedt, at man møder nogle gode mennesker herovre, og der er god stemning. Man får meget ud af det, fordi vi jo altså ikke sådan... vi er meget forskellige efter, hvad jeg har fundet ud af. Jeg har været nede og hentet mit depositum tilbage og kigge på pensler. Man kan købe nogle guldbærpensler og få nogle folder om fagforeningen, om landsledelse og de forskellige ting. Hygge og komme sådan lidt hinanden mere ved, ikke? Jamen altså, mine forventninger er det høje til det. Jamen, det er helt sikkert, det bliver rigtig sjovt, fordi der er så mange gode mennesker hernede. Jeg tror måske, det er en god idé, at selvom der er plakater, og lærerne siger sådan og sådan og sådan, så tror jeg, at det kunne være en god idé måske at gøre mere brug af blandt andet Facebook. Nej, egentlig ikke. Altså, jeg synes faktisk, det er kørt rigtig godt. Man får betalt rejsen herned, og der er ikke noget, der mangler. Man får alt med betalt.